alle sammen, og velkommen til den her video. Det her, det er på Noahs kanal. Og ja, så i dag så blogger vi bare lidt her imellem parken, og det bliver spændende. Så Sylle og Noah, de kører bare lidt her på Burampen. Og det er faktisk en meget fed park, så hvor er Noah henne? Ej, det var en dårlig trend til. Noah, han er der. Det er en god rampe i hvert fald. Ja, vi ses senere. Vi har lige fundet på noget nyt. Vi har tænkt os at lave nogle eller sådan øve os lidt på nogle runs med unikke tricks og bruge parken på en spændende måde. Så jeg skal lige øve mig lidt på det, og så senere så får Sylle lige filme nogle clips. Så yes. Noah. Ja, skynd dig. Ja! Good plan. Kom igen! People grind. People. Kør over i den store section. Dry. 180. Kickless. Eller kickless 180. 180. Vi kalder det bare bagved. Over i den her del. Whip over spinen til flat. Og tid. 1. Nu. Alle. Jump over boksen der. Kører ind i quarteren. En feeble. Kører over i den store halvdel. Over boksen. Lidt over spinen der. Op på quarteren. Tilbage over spinen igen. Over boksen der. Backlip. Ind til backlip. Dry. Og der er tid. Ja, allez. Bliv ved. Ja. Kom så, bliv ved, bliv ved. Bliv ved. 50-50. Til. 15 sekunder tilbage. Tre, 2, 1 og 2. Sylle starter med at hoppe over den der, det går sådan ret nemt. Så hopper Noah den. Og han er flat. Det betyder noget godt, ja. Lidt. Nu rykker vi den i den her længde. Og det tænker jeg er okay, så. Ja! Filmer! Han failede. Ja, gør så, Sylle. Masser af fart på. Og så lidt. Ja. Noah. Ja. Nemt. Gør så, Sylle. Jeg gør det lige. Okay, Noah hopper den nu. Så nu skal Noah prøve at hoppe over os, imens vi lægger her mellem de her to spejle, som er Benjamin. Men hvis det her bliver vores sidste vlog, så ved I hvorfor. Ja.